Kasper, er det et godt emne at tage fat i dit nye program? Jo, altså, man kan sige, dels fordi, at det er noget, som kommer til at præge det nye år 2017. Men ud over det, så er det, som jeg sagde, også noget, der handler om, hvem vi er i dag. Altså det her med, at en episode fra 500 år siden rent faktisk kan være med, altså den er med til at og den kan være med til at forklare os, hvem vi er, og vi kan også med den reformation der diskutere, som jeg netop har været inde på, jamen altså, er vi resultat af Luthers ligesom protest og hele det religiøse gennembrud, som han skabte, eller er det tværtimod, var det gennembrud noget, som har hindret os i at være et friere mennesker? At kommentarfeltet her er blevet lukket ned, i hvert fald for mig. Og her der er så en, der taler om de negative sider ved Luther.